Hej, det er mig. Vlogchefen, ikke V-lag. Det er mig, der havde kluder i det. Sådan det. Men hey, jeg er på partner, ikke? Det er ikke sådan rimelig stærkt. Men ja, sådan det. Det griner. Jeg er blevet partner med det der Social Blade. Gøjl. Jeg læste lidt på det, at det virkede sådan rimelig, hey, what up? Så. Ja, fuck that shit. Der er en pack of using batteries. Not cool. Åh, oh, pack of, never from det. Det er en part with a... Oh, banana cells. Not cool. Vi ser, hvad har jeg. OMG, der er lige kommet to nye på DPL-listen. Vi har Brian Rune, Sander, new member. Anna is also a new member. Pretty cool. Og hvad har jeg nu? No. Not right. Oh. Jeg har ikke engang noget. Altså, der er ingenting, jeg har nu, ikke? No. Jeg vil ikke engang, jeg vil lige se, hvordan kvaliteten ser ud bagefter, jeg har sat den lidt med, ikke? Fordi det der HD, så skar den lidt af billedet af. Det piske der kraften. Nogle af videoerne, så tænker jeg sådan, jeg filmer sådan okay meget ved ansigt, og sådan, så man kraften med kun til min overlæb. Det piske, jeg gik på, altså. Det er for dumt, sådan noget pis. Nå, hvad har vi? Moderini, hun har ikke været hjemme i et par dage, hun var ude og crowdsurfe eller et eller andet hjernedød. Men, altså... Sup, Samson. Men det her, hun rører sin blå Paul Mall, hun er ikke rød lemfane. Desværre. Jeg har prøvet at convert hende. Hun siger, no, that's not my smokes. No. That's life. Vi kan lige gå herover. Prøv at se. Det er fandme... Ej, der ringer på Skype, det skal vi ikke. Jeg var oppe, men jeg skulle møge meget lægge en pølle i går, men så gad jeg ikke ud og lægge den. Lad den på, møge uden. Altså, det er nok på tiden, man får sig at bade, tror jeg. Det smager pretty good. Jeg vil egentlig bare sige tak til alle, der har fulgt mig og sådan noget. Siger, jeg griner og alle de der ting og sådan noget. Fuck that shit. Så ja, partner. Hvad kan jeg sige? Det er fedt. Jeg ved ikke endnu. Nu må vi se, når jeg bliver. Det skal være lidt awesome. Så vi må bare dele med jeres venner og sådan noget, ikke? Jeg har lige nogle dage, hvor jeg sidder i lagen og sådan noget, så hvor jeg lige... Og det er bare noget kvalitetstid med mig og min computer, ikke? Men jeg regner med, at når jeg kommer tilbage, så bliver det bare V-log op i den her motherfucker! Eller sådan noget. Don't know. Men skud ud til min mor. Savner dig. Du er altid så sød ved mig. Du må gerne tage noget ekstra cola med, nogle dagen chips, hvis du hører det. Hvis du ser det her, så gør du sikkert ikke. Men gør det lige ikke. Rød dem. Ej, hvad fanden var det? Jeg vil bare sige, jeg er blevet partner. Howdy partner. Og så, ja, så er ikke så meget det her. Jeg har snart 700 subscriber, og jeg har ja, cirka 32.000 views. Det er sgu pretty good. Don't know, det er rimelig nice. Men bare bliv ved. Keep on trucking, del det til jeres homies. Bare sige, hey, D4L, deadly combos. Og det går lige i dit ansigt, det sætter sig i øjenbrynene. Jeg er rimelig træt. Og jeg skal sidde lagen her om ikke så lang tid, tror jeg. Så. Når jeg kommer hjem, så er det bare... Vlog! Op i den her! Og som så mange andre på YouTube, så laver jeg fejl i min vlog, ikke? Men jeg er iskold i det der klip i det, altså. Jeg er menneske. Det viser jeg. Det er råt. Det er råt det her. Det er sådan råt kød, mand. Det er ligesom at få serveret fisk det her på internettet.
Det er ligesom at gå ind og spille bestille sushi, det her. Det er raw. Motherfucker. Men faktisk, jeg vil lige sige skud til Dudecore, fordi han har lavet sådan et, partner layout til min YouTube channel. Det er pretty nice. Så skud, rap. Og så må jeg altså bare holde det dæmligt derude, det er 4L. I ved det allerede. Der er også mange, der spørger om det. Så... Fedt, ja.